Whoa! Hey! Rescue! Kan du tage den? Kom en ski. Tag en ski. Der mangler et ski. Det er mit ski, det der. Det er ikke ski godt. Det er sgu godt, da. Det er ikke ski godt. Wow! Wow! Jeg røg ned i dyb sne. Ej. Hvad? Ja, ja. Det er det fint. Fordi det er faktisk, det kan være så fint, men hvis du får hele benet ned, ikke? Ja. Så fortsætter over knæet, ikke? Skal jeg sådan? Nej, det er okay. Det er nok. I'm good. Kan du lave det? My nose is cold. Hvad for noget kan jeg lave? Kan du lave? Ja. Kan du godt? Tak, det vil jeg gerne se. Vi står på den røde pist. Der var mine ski. God damn it. Det er sjovt. Du ser sjov ud. Jeg vil vise, at det ikke er farligt at lave en bombe i sne. Skal jeg ikke have handsker på? Men jeg har bevist, at det ikke er farligt. Nej, kom op igen. Men jeg har ikke forsikret, at jeg kan komme op igen. Sådan der. Det er godt nok også dybt.